Hej alle sammen, og velkommen til en ny episode af min Manchester United Clear Mode. Så ja, som I kan se, vi skal tage med Aston Villa på juleaften åbenbart. Og vi skal til at spille her mod Aston Villa. Det kommer til at være sidste episode før transfervinduet, så vi har Aston Villa, vi har Tottenham på hjemmebane, og vi har Southampton på udebanen. Så vi kommer til at spille tre svære kampe her, og bagefter det kommer til at være januar transfervindue. Og jeg har kigget på nogle af jeres kommentarer, hvor I foreslog nogle ting. Jeg kan huske specifikt en, der foreslog, at jeg skulle købe mig en anden angriber, tror jeg, eller en anden centerback. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Jeg tjekker lige hurtigt, det var, at det er snart januar transfervindue. Hvis du har penge til det, synes jeg, at du skal købe en bedre centerback. Lige nu er jeg ikke, at man tænker, centerbacksmæssigt er en af de områder, jeg rent faktisk ikke har brug for lige nu. Fordi jeg har Luke Shaw, jeg har Eric Bailey, jeg har Lindelof, jeg har Soyuncu, og jeg har Tuan Sebe. Så jeg har rigeligt med centerbacks. Det eneste, jeg rigtig vil være interesseret i at købe, vil være er en backup angriber. Fordi vi mister Igalo. Og måske en par central midtbanespillere, fordi vi kommer til at sælge Romero. Jeg kan ikke huske, hvem den anden var, vi solgte, så vi kommer til at have sådan 18 millioner tilbage. Men nok om det, lad os spille vores første kamp her mod Aston Villa. Forhåbentlig kan vi godt slå dem, det her bliver ikke nogen nem kamp. Vi fandt ud af efter kampen mod Liverpool, de er egentlig ikke så trætte igen, så jeg ville køre med det stærkeste hold. Forhåbentlig kan vi godt slå Aston Villa. Come on. Okay, lad os begynde vores første kamp i den her episode mellem os. Mellem Aston Villa mod Manchester United. Forhåbentlig kan vi godt slå dem. Det her bliver ikke nogen nem opgør herfra. Fint presset. Okay, Aston Villa. Pres dem. Nice, Scott McTominay! Hvorfor lavede du det der dumme? Oh nej, jeg fucked op der, Luke Shaw. Okay! Goddammit. Dumme ledning, sådan der. Goddammit, så vil jeg få en 1-0. Selvfølgelig. Ole Watkins? Ja, selvfølgelig. Okay. Er der noget gennem i den her controller? Okay. Prøv at se her. Jeg sigter i det område. Jeg sigter i det område. Det er de tre spillere. Hvorfor vil jeg Paul Pogba aflevere derover? Why? Hvorfor ikke bare spille den der? Det elsker jeg ved det her spil. Det elsker jeg virkelig. Jeg viser ham det der klip, og det håber jeg, at I kigger med. Fordi jeg tror, det er enten noget gennem controlleren, eller sådan noget game med spillet i sig selv. Fordi det kan ikke være rigtigt, at... Fint taklet. Telles. Tak Gud for det. Endelig kan Pogba finde ud af, at der er nogen aflevering. Martial. Rashford. Over til Martial, så har vi det mål. Sådan der, 1-1. Sådan der skal det gøres. Manchester United. Vi er udlignet med Martials 27 Premier League mål. Han kommer til at slå den rekord. Med mindre bliver skadet for de næste 6 måneder. Det håber jeg lige præcis ikke gør. Lad os se her, så er det nu det gælder om at få presset her. Pogba, Martial, Rashford prøver. Jeg skal han prøve selv? Rashford! Sikke et mål for den engelske talentknægt, Marcus Rashford. Jesus Christ, det er et godt mål for Marcus Rashford. Brilliant lavet Rashford der, trækker den indad igen, tager lige to træk. Fint næsen derudfra, og så er der mål ude på hjørnet, sådan der skal det gøres. Hans 9. Premier League mål. Okay. Ikke en dårlig første leg, vi får en 2-1. Ikke dårligt. Okay, lad os begynde med anden leg. Forhåbentlig kan vi godt vinde den her.
Fint lavet. Så går McTominay. Bruno. Rashford. Bruno! Bruno Fernandes! Det mål er jo sindssygt! Jesus Christ, 3. Et sikkert mål for Bruno Fernandes, mand. Jeg kunne godt have strafspark der, men Bruno Fernandes fælger finessen derfra. Ingen chance for Martinez. Der vandt 11. Premier League mål den sæson. Så Paul Pogba. Martial. Åh, tæt på. Oh my god. I love baby Pogba. Godt mark Tenny. Sancho, godt lavet. Nej. Nej, oh god damn it. El Gatti score, god damn it. Bale blev skudt, ikke Jack Grealish. Det er godt. Og Martial har fået den frygtelige bank, jeg vil have, så nu over for Erik Haus. Martial! 4-2, sådan der. Brilliant mål. Brilliant mål af Anthony Martial, sådan der skal det gøres. Ved du hvad, jeg tror jeg skifter Pogba ud med Donny van der Beek, så han også får lidt spilletid nu. 28. Premier League mål. Goal for Manchester United. Number 9. Godt lavet, Scott McTominay. Oh god. Sidste par minutter? Nej. Der skal ikke komme mulighed af Aston Villa til slut. Wow. Så tæt på en der, at Aston Villa kan få mig over for scoret. Men stadigvæk. Vi holder os lige Van der Beek. Martial. Okay, Tyrone Mings får mig lige. Jeg får den blokeret. Skal du komme ud af El Ghazi? Skal du komme ud af herfra til Aston Villa? Skal du det? Nej! Åh, jeg er selvfølgelig 4-3. Jeg var ikke særlig god defensiv. Sådan der, vi vandt kampen 4-3, det var vigtigt. Jesus. Jeg er glad for, at vi vandt den kamp, det var ret vigtigt. Det var rigtig vigtigt for os. Sådan der, mand. Det tager jeg. Okay, City skal møde Tottenham. Liverpool skal møde Southampton. Det kan være interessant nu. Nu er Chelsea vores main rival lige nu. Hi there, have you got a minute for a question? Lad os se. En imponerende præstation af Martial. Han spiller igen formidabelt. Så er stadig fortsat stimen. Der er en grund til, at vi er ubestaget indtil videre. Der var lidt tvivl om resultatet. De fortjener ros. Vi havde forberedt os på det værste. De fortjener ros.
Thanks, that'll be all. Intet problem. Lad os se herfra. Ups, jeg kom til at slå på mikrofonen. Det må jeg undskylde. Og så er der vores næste kamp her mod Tottenham, som er 3 dage senere. Sidder på ikke her? Nej. Okay. Så er det på tide, at vi spiller vores anden kamp i denne episode mod Tottenham. Og det er også mod 6. pladsen. Interessant. Okay, så er det på tide, at vi møder Tottenham. Forhåbentlig kan vi godt stå dem. Jeg tror, jeg vil lave en lille ændring på holdet. I stedet for Erik Bailey, jeg vil gerne give Soyuncu den her chance. Åh, nej, det gør jeg så ikke. Men kom ind til at simulere den ved en fejl. Ikke en dårlig første leg. Ikke en dårlig første halvleg, eller ikke den værste, men 0-0, det tager jeg vel. Okay, lad os begynde med anden halvleg. Det er nu, det gælder om, at vi skal kunne slå. Okay, det er ærligt. Oh my god. Oh, what? Okay, der er rød kort, okay. Okay, det var lidt dumt lavet af mig, men jeg blev også ret irriteret over, at Dele Alli kan bare få lov til at gøre det der. Oh, det her. Jeg beholder det for nu. Goddammit. Oh, Dele Alli er så irriterende. Wow, okay, så der er ikke nogen, der vil det på. Prøv på, hvis du bare der stiger på Kane sådan lidt. Ja, lad ham bare få et frit hovedsted. 1-0 til Tottenham, skønt. Ved du hvad, næste gang Dele Alli får den bold, jeg flækker mig endnu hårdere, fordi nu bliver jeg bare sur. Dele Alli, han holder bare sådan der. Åh, oh, prøv det. Ingen takter mig. Okay, jeg skal ikke blive sur, jeg skal ikke blive taget. Oh, jeg ser det der Martial, min frilipper. Martial, yes! It it! Jeg ved ikke, hvem der er, jeg skal skifte ud. Jeg tror, jeg beholder det, som det er. Jo, nej, vil du ikke skifte Pogba ud? Pogba er den, jeg skal offre, fordi det var... Fordi jeg har brug for det her, lad os sige. Pogba, du kommer ud. Og Sancho er også rigtig træt. Og så kommer en Max Aarons. Dejligt. Bruno, du kommer til at være den mere offensive type nu. Han er sin 29. Premier League mål. Jeg var lige på vej til bare flække det lærer lige, men jeg ved, det var et ekstra rødt kort. Og jeg skal også skifte til Luke Shaw. Okay, der er ikke noget der. Godt taklet, Erik Bailey. Jeg rammer bolden, dommer. Nu stopper du altså. Nej. Selvfølgelig. Det er Dele Alli. Selvfølgelig er det Dele Alli. Han får lov til at score. Han får lov til at lige være ved. Oh my god. Jeg vidste, det var til Dele Alli endda. Os. Bruno, har du dødsvenske? Så nu, vi har... Player, man! Stop med at være så lort! Bare giv bolden til Dele Alli. Godt. Nej, selvfølgelig ikke. Flæk Dele Alli, man! Er I så dumme? Eller måske kan jeg få mit sidste angreb her. Player. Jeg har brug for... Player har brug for lidt støtte her. Fint, det er en kaster også sidste par minutter. Det er fint, det er fint, det er fint. Det ser så godt ud. Rashford. Åh, Player, mand! Wow, Player, du har ikke været god den her kamp, mand. Men den dommer... Kan jeg godt nå det sidste angreb? Wow! I så selv, jeg havde det sidste angreb der, og så ville jeg den dommer sige... Nej, jeg fløj kampen endnu. Mike Dean, selvfølgelig er det Mike Dean. Det er den dommer, jeg hader allermest. Okay, Liverpool vandt deres kamp. City fik uafgjort. Leicester tabte det. Oh my god. Okay, så er vi sidste kamp her. Just a moment of your time. Vi har altid til, at sådan noget sker. Ej, men jeg bliver også super Dele Alli der til sidst. Fint. Skal vi fortsætte gode tanker.
Det var fint så længe det varede. Jeg kan ikke tillade mig at sige, at vi skulle have gjort bedre. Ja, selvfølgelig var det... Nej, de spillede ikke bedst. Det var mig, der vandt dumt. Jeg skulle have stillet et spørgsmål svaret. Åh, ja, selvfølgelig, fordi det er lige ærligt. Og det... Åh, jeg ønsker, jeg kunne få lov til at sige noget om Mike Dean. Jeg vil få karantæne de næste to kampe. Tak for sådan. Jeg har ikke brug for... Jeg har ikke noget mod... Jeg forventer mere af dig. Jeg er ligeglad, hvis du så bliver sur. Jeg ved godt, at... Chef, jeg ved godt, du har din grund til at agere, som du gør. Men hvad gik der lige ud på at udskifte mig? Jeg er overbevist om, at jeg ville kunne få et godt resultat mod Tottenham. Hvis jeg havde... Big man, jeg havde brug for en højreback der. Der skal nok komme en ny chance. Jeg havde brug for, at du klarer til næste uge. Lad være med at sætte dig selv over holdet. Okay. Det synes jeg, jeg kan godt forstå hvorfor. Men på samme tid er det også lidt dumt. Jeg var nede med 10 mand. Jeg kan godt forstå, hvis jeg var 11 mod 11 og skifter Pogba, så kan jeg godt forstå det. Der skal nok komme en ny chance. Jeg forstår, hvad det er, du mener, men alle er jo ikke så nemmere, så heldigvis klarer lyset på det tidspunkt kampen. Altså... Jeg må indrømme ud af alt det her. Vent. Er Luke Shaw færdig? Åh, det er nogen bare. Okay, skønt. Dejligt. Nu hvor det er overstået, så kan det godt forsvinde. Godt det er det nu. Okay, og så er det på tide med vores sidste kamp på denne episode. Og det bliver med Southampton på udebanen, som ligger på 14. pladsen. Åh, jeg kan ikke lide det her. Vi er 4 point foran nu. Nominerede midtbanespillere. Henderson, Kimmich, Modric og Vivens Kroos. Jeg synes Bruno har været ret god. Okay, jeg bliver nødt til at rotere mit hold rigtig meget imod Southampton. Wan-Bissaka ud og ind med Max Aarons. Erik Bailey, jeg synes egentlig ikke, du spillede så godt igen. Jeg vil give den her kamp til Sionko. Jeg vil give den her til Lindelof. De er begge to 4 stjerner, så det er ikke noget problem. Og så på venstre bakke, jeg vil give Brandon Williams. For så mentor som min CDM. Donny van der Beek. Åh, ja, det er rigtigt. Jeg har kun Andres Pereira. Jeg skal kigge efter en ny midtbanespiller. Sådan der. I stedet for Rashford kører vi med Daniel James. I stedet for Sancho Greenwood. Og i stedet for dig. Ved du hvad, vi kan godt give Carlo den sidste par minutter her. Så kører vi med sådan en bænk her. I stedet for Pogba kører jeg med Bruno. Jeg har et meget større tiltro til Bruno end Pogba. Hvor lang tid er Mata stadig skadet, mand? Jesus Christ. Og vent, det er rigtigt, han blev skadet for 4 måneder, så han er også ude i januartransfervinduet. Og kaptajnen bliver David De Gea. Jeg vil give den til David De Gea med det samme. Carlo, den der tager strafspark. Okay. Fair nok. Lad os håbe, vi godt kan slå. Det her bliver ikke nogen nem kamp mellem os mod... det er fordi, jeg har Wan-Bissaka på bænken, har jeg ikke? Derfor ud med dig og ind med Dalot. Du kan også få nogle minutter her. Nej, rent faktisk, jeg vil at køre med Ethan Lyatt. Jeg vil da Ethan Lyatt. Okay, og lad os se. Hvad har vi så til næste episode? Eller vent, jeg giver mig det efter den her kamp. Okay. Forhåbentlig kan vi godt slå Southampton. Come on, United. Okay, så er det mellem Southampton mod os. Jeg må indrømme, jeg blev virkelig... der var rød kort til Wan-Bissaka. Det indrømme, jeg er med glæde. Jeg blev bare ret irriteret, hvordan det er. Jeg kan bare skubbe folk væk sådan lidt. Ja, jeg kan sagtens skubbe folk væk. For derimod tænker jeg... Undskyld mig. Og så lige snart blev flækket, så der... Brandon Williams. Åh, oh, kom igen. Daniel James. Oh, hvad et mål. Brilliant kombination med Brandon Williams og Daniel James. Brilliant kombination. Prøv at se det der. Det der jo var jo verdensklasse. Prøv at se det der. Prøv at aflevere den. Det lykkes ikke. Så hætter den tilbage der. Daniel James får lige lov til at gøre det der. Boom. Og der er vi hans femte Premier League mål denne sæson. Ikke dårligt. Det er faktisk rigtig godt for en spiller, som jeg ikke så meget bruger nu for tiden. Så jeg burde måske overveje at bruge noget oftere.
Vi lavede James. Igalo! Igalo har bare været god. Jeg overvejer at købe ham, okay? Jeg må indrømme, jeg overvejer virkelig at købe ham. Fordi han er rigtig god som backup angriber. Og det er hans første Premier League mål i den sæson. Jeg tror, det er hans første kamp. Nej, det er... Nå, jeg brugte ham for det meste Champions League jo. Så Jon kom i guldkort. Det var for den takt mod Danny Ings, ikke? Oh god, det skal være lidt forsigtigt her. Åh, oh, tak gud for... Ej, dommer. Sheen hættet. Jumper. Okay! Van der Beek. Fint ad. Igalo, måske en lille t- Okay! Okay, jeg gik måske lidt for aggressiv til værks mod Southampton. Måske skal jeg stoppe med at være så aggressiv. Det er fordi, jeg blev ret sur. Åh nej, Sønko. Åh, der kan jeg med en god redning. Åh, jeg er selvfølgelig gået lige til Southampton-spilleren. 2-2 halvleg, skønt, elsker det her. Armstrong 2-2, elsker det her spil. Det er som om siden den her kamp, det er bare sådan, siden Tottenham-kampen har det bare virkelig været... Det er sådan, når jeg kommer foran, så er det bare lidt... Prøv at se det her, mand! Og prøv at se mit hold, mand! Mit hold er som om, det er bare gået i stå. Og de dækker så godt op med deres skulder, fordi de ved bare lige snart, de har bolden. Okay, ikke... Okay, 2-2 i 90'erne første halvleg, mand. Anden halvleg, lad os håbe, anden halvleg vi kan... Oh, så der er en, der kommer en udskiftning. Greenwood, du når den, godt. Hvor sidder man så? Van der Beek. Igalo, yes! Wow, det var... Sådan der, mand. Brilliant lad. Godt set af Van der Beek. Finder Igalo i den plads. Tager lige de to berøringer. Og bum! Lige på groen. Max Harris. Igalo. Van der Beek. Daniel James. Sæt ham af. Og 4-2. Sådan der. Det er lige præcis det, jeg gerne vil se fra Manchester United. Brilliant mål. Sådan der, Daniel James. Sikkert mål. Prøv at se der. Og det er en sjældent Premier League mål. Og lad os se, Pereira, du kommer ud, fordi jeg kan godt se, du er en smule træt. Eller vil du være? Nej, men jeg skifter ikke nogen ud. Jeg beholder det her, som det er. Ah, goddammit. Det er skidt forsvaret mig. Van der Beek, sidste par minutter. Brandon Williams, bolden her. Sidste par minutter. Hvad sker der for... Hvad var det der for noget? Nu er det bare om at flække dem. Nej. Bare flæk ham. Jeg tager det guldkort. Jeg tager det guldkort med glæde. Bare clear den bold. Yes! Jesus Christ.
Åh, vi vandt en kamp. Det er jeg glad for. Det er jeg glad for. Chelsea vandt deres kamp. Everton, Tottenham og ja, alle de store hold vandt, tror jeg. Det var en bedre resultat. En imponerende præstation af Daniel James. De fortjener ros. Hvad siger du til det? Jeg er enig, vi skal lave på. Vi vandt, gjorde vi ikke? Ja, for vær ærlig. Det handler om at... Ja. Okay. Content udløbet, og så er det... Slutte episoden af, når jeg når ind på januar den 1. Okay, lad os se, hvad de 6 reporter er. Mundtlig report for Lukas Kubin. 3-4, okay. Igalo er officielt skiftet tilbage til Greenland. Shen Huawei, måske kan låne tilbage. Lånetilbud er udløbet. Diego Dalot er livet til Leverkusen. Og Sergio Romero har forladt os. Så det betyder, at til vinters vindue, jeg kommer til at købe en backup angriber. Og vi har 38 millioner til at købe spiller fra. Ikke dårligt, men ja, jeg slutter videoen her. Jeg håber, I nyder den her video. Sidelig like, subscribe til kanalen her. Husk at ringe den notifikationsklokke, og jeg får til en rigtig god dag.